Vil du ud og sejle med fjernstyret båd? Så kig lige på FT007 eller FT009. Det er to fine både, som ligger rigtig godt på vandet. Med de her to både bliver det ikke meget nemmere at komme i gang med fjernstyret båd. De har en lås indbygget, der gør, at de kun fungerer, når de er i vandet. Og skulle du være så uheldig at lande på taget efter en hård bølge, jamen så behøver du ikke engang at tage badebukserne på. De er nemlig bygget på den måde, at de selv kan vende sig om. Det er genialt! Begge både kommer sejlklar i kassen, og det er inklusive båd, batteri, oplader og 2,4 GHz sender. Du skal selv have en sø og 6 AA batterier. Batteriet i FT009 er på 7,4 volt og 1500 mAh. Det er lige på batteri, og det giver masser af power. Tjek lige, hvor fed den er, når den planer. Begge bådene har bakgear. Det er faktisk ret atypisk for både. Men det betyder, at skulle du komme i en lille knibe med en gren, der måske har lagt sig ind over båden, så kan man lige bakse ud af problemerne. Der er fuldt reservelisteprogram til begge både, men skulle du være uheldig kun at beskadige skruen ved en påsejling, så ligger der faktisk et ekstra i kassen. Det er et super fedt sted at sejle det her. Der er masser af plads, og det passer perfekt til FT009'eren. Hvis du er lidt mere presset på plads, så tjek FT007'eren. Den er lidt bedre, hvis stedet er lidt mindre. Topfarten på FT007'eren er en lille smule lavere end FT009. Men de har samme trækkraft, og selvom forholdene er helt optimale, så hopper den danser altså en lille smule mere, men FT007'eren, det kan også godt vende sig selv om. Hold fast, hvor sejler de godt, de her to både. Det er så meget, meget imponerende. Prisen taget betragtning, og hvor nemt det er at komme i gang, så er det altså ikke så underligt, det er allerede blevet et par klassikere. Det kan være lidt tricky at få liv i allerførste gang, så tjek lige min kom godt i gang med video, og så start den op hjemme i håndvasken, inden du går ned til søen. Og det må altså være ordene, for jeg skal ud og sejle noget mere.